Jamen helt basic, så står vi og skal finde ud af, hvor er vores segment, hvad er vores strategiske retning, hvad er vores strategiske position. Så rigtig mange af de her værktøjer og ting, vi taler om i dag med Business Model Canvas og Value Proposition, det er noget af det arbejde, vi i forvejen skulle lave. Så nu kan vi få nogle gode værktøjer, vi kan få det forklaret godt. Vi kan få nogle muligheder for at accelerere processen, fordi vi også dermed får nogle deadlines, så der bliver stillet nogle krav. Værdien for virksomheden ved at være med til det her projekt, det er, at de får en meget, meget håndfast og meget, meget konkret plan, der skal sige dem lidt om, hvem skal gøre hvad, hvornår og hvad koster det i forhold til at skalere deres forretning. Den værdi, virksomheden får, det konkrete produkt, de får, det er simpelthen en plan for, hvordan de skalerer deres forretning. Der er stort vækstpotentiale, men der er selvfølgelig også en stor risiko, når det er ting, som de ikke har arbejdet med før. Men rammer de fuldstændig rigtigt, så er det jo virksomheder, som i dag er mellemstore, som kan gå hen og blive rigtig store virksomheder. Og så får vi bare en masse gode inputs, der også gør, at man bliver nysgerrig på, okay, hvad kan der være der? De her blind spots, man har, når man sidder i sin egen overbevisning om, at det her det må være retningen, så skal der ikke ret meget til for Michael Wilkins til lige at sige, hvad så der? Eller hvad så der? Og det er sundt. Det er sundt at blive udfordret.